Servicekontrakter på personbefordring, landsplanredegørelsen og mødesal på Inatsisartut. Det er blandt andet disse ting, som naalakkersuisut eller koalitionen til næste år vil arbejde for, som blev nedlagt her, eller grundlag for at samarbejde mellem Atassut og demokraterne blev trukket tilbage. Og de næste par år skal vi drøfte. Debatten foregår kun på grønlandsk, men foretrækker du at se den på dansk, kan du slå over på KNA2, hvor udsendelsen tolkes til dansk. Men alligevel, velkommen til alle seerne på kysten. Formand for naalakkersuisut og Kim Kielsen. I har sluttet samarbejde i koalitionen. Kan det benævnes som et nederlag? Det er ikke et nederlag. De ligger ikke til grund for, at servicekontrakterne og landsplanredegørelsen for at samarbejdet slutter. Vi vil så vidt muligt sprede koalitionen i holdningerne, også blandt støttende i befolkningen. Servicekontrakterne har dog også deltaget i. Der skal yderligere en bevilling på 18 millioner til på dem. Og det kan jo betyde, at der bliver yderligere flere penge i bevillingen til servicekontrakterne. Vi kan sige, at servicekontrakterne har et grundlag i Inatsisartuts beslutning her i foråret på 221,1 millioner. Den 28. april havde naalakkersuisut et budskab om, at bevillingen skulle fortsætte, så må man forvente en forringelse. Dermed så bliver der gentaget forskellige ting i den forbindelse. Der har været en redegørelse forelagt, og naalakkersuisut har orienteret forud Inatsisartut om, hvordan forholdene blev. Kunne sagen ikke være behandlet hurtigere? Vi kan sige, at servicekontrakterne har det seneste år ikke været gennemført, og der har ikke været bevillinger. Der har kun været forlængelser. Jeg har sagt i april, at Inatsisartut var orienteret, ligesom Finansudvalget var orienteret, at der vil ske en forringelse, hvis der ikke bliver lagt yderligere bevillinger. Landsplanredegørelsen indeholdt blandt andet bygdernes fremtid. Med hensyn til planlægning af bygdernes fremtid, så er der forskellige ting, som også skal gennemføres. Sagerne vedrører ikke kun bygderne. Det gælder også større byer. Hvordan er det, vi skal udvikle de enkelte steder? Men I har jo trukket landsplanredegørelsen tilbage. Der er meget af indholdet, som kan bruges. Men vi har så besluttet, at den ikke skal drøftes eller forelægges for Inatsisartut. Det er blandt andet oversættelsen og nogle sætninger, som var uheldige. Så var muligheden den, at vi trækker den tilbage, inden den bliver forelagt Inatsisartut. Det har ikke noget med den forskrækkelse, der kan være i indholdet. Men de budskaber skal rettes til politikerne.
målsætningerne for koalitionen, hvad den indeholder i aftalen. Lad os lige se. Naalakkersuisoqatiin samut isumaratiisut una demokraatit siumut atassutiillu 2014 med isumaratiisudaat uunga nutaamut sanilliutissagutigu imarisammikkut nikinganaqarpallaangillat isumaratiisummilu anguniagaarineqartuni qassit ukiuni marlunni naamassineqarsimaneri pillugit naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ima oqarpoq suliassat 225 suni 122 suliingerlaarput 53 naamassinеqariarput taulahartsit sul aallartinneqarnatik naalakkersuisoqatiinissamut isumaratiisummi nutaatut isumaratiisutaasimasut ilaatigut makkuuput nunaqarfiit isorliunorsullu pillugit pisortaqarfimmik pilersitsinissaq sulissutigineqassaaq angallannorp iluani kiffartuusinissamik isumaratigiissut innuttaasunut ajorseriateqassangilaq meeqqanut illersuisut tassamiiumut aningaasat amerlanerusut tunniunneqassapput tasiilami ingerlariaqqiffiusumik ilinniarfimmik ammaanissamik misissuisoqassaaq imaatigut angallannorp isumannaannerulernissaa aguniarlugu angallatit ikaqasaaqatigut angalasinnaanерannut periarfissat annertusarneqassapput innarluutillit ilinniartitaanikut neqorfiineqarsinnaanissaat suliarineqassaaq isumaratiisutit nutaat kisimisiumagassaangillat perneqarsimasut aama maluginiagassaapput naalakkersuisut tamarmiullutik hassitorsimanersut paasiniarlugit qui maayapnaanaani misissorneqarput taamaasilluni uangaaniit perneqarluni taamatuttaa anguniarneqartutut allaqqasimagaluartoq anguneqarsimangitsorli una perneqarsimavoq nuummi immikkut nuummiunut napparsimaveqalernissaa nakorsiartarfilluunniit qingorpumi apperneqarsinnaanera naalakkersuisooqatigit sulissutigiниarpaat Vi starter hos kvinderne. Sara Olsvig, velkommen til. Hvorfor er I blevet en del af koalitionen? Vi har kun set og hørt de sidste par år og kun mærket, at der var rigtig mange forskellige ting, vi kunne samles om mellem partierne. Specielt mellem de her tre partier, der sidder i koalition. Vi har en venstreorienteret tankegang, og vi har samme grundlæggende værdier. Og vi har kunnet finde mange punkter, vi kunne samles om i Inatsisartut. Og alle de ting, der er kommet med i koalitionsaftalen, som blev præsenteret lige før, det er vores ønsker. Og det er nogle punkter, som vi har kunnet samles om, og som er baseret på en venstreorienteret tankegang. Set historisk har I haft et lidt dårligt forhold mellem I og Siumut. Kisiat uani naalakkersuisoqatiinermu ilangunnersi arlaatuut imma qanoqarsinaa aaparillualersi. Kan I få et godt forhold nu, hvor I sidder sammen i koalitionen? Vi er naturligvis fortrøstningsfulde, og det er derfor, vi har lavet en koalitionsaftale og påbegyndt et samarbejde mellem de tre partier. Man kan ikke sige, at vi har haft et dårligt forhold hele tiden. Vi er to store partier, og vi har altid kunnet samarbejde. Og der har været mange forskellige samarbejder i løbet af årene, og vi har respekteret hinandens forskelligheder og prioriteret de punkter, vi kunne samles om i vores samarbejde. Og nu har vi fundet mange ting, vi kunne samles om, og derfor har vi påbegyndt et godt samarbejde. For eksempel hvad? For eksempel det, som blev nævnt lige før, om at beskytte bygder, og mere fokus på børn og unge, og at arbejde for mere lige forhold, og vores værdier. Da I sad i oppositionen, havde I rigtig mange mål. Nu sidder I i koalitionen. Hvordan vil I udnytte det? Det kan ses i koalitionsaftalen blandt andet. Nogle af vores mål var blandt andet også med i koalitionsaftalen fra 2014.
som den daværende koalition tog med i deres aftale. Og derudover har vi haft rigtig mange forslag, vellykkede forslag, der er gået igennem de sidste par år, mens vi sad i oppositionen. Så vi har opnået mange ting politisk, som har haft god indflydelse. Og det er måske den styrke, vi har, som Siumut er blevet mere opmærksom på, og vi lægger tæt op af hinanden, og nu starter vi samarbejdet og med prioritet på de ting, vi kan samles om. Hans Enoksen, du har siddet i den post tidligere. Hvorfor har du taget den post? Det er naturligvis på baggrund af koalitionsaftalen. Jeg fik et tilbud om at sidde som naalakkersuisoq for fiskeri, og det var meget bevægende for mig, fordi jeg følte, at jeg kan arbejde så godt, som jeg overhovedet muligt, på en god måde for fiskere og organisationer. Hans Enoksen, aadisartut piniartullu. Aadisartut piniartut kiisalu biuduugit Hans Enoksen. Fiskerne og biologerne har tit meget forskellige holdninger. Hvordan vil du være opmærksom på det? Vi har boet her i tusindvis af år, og vi har været fiskere og fanger i den stykke tid. Og ikke en eneste gang er vi løbet tør for fangst. Biologerne skal naturligvis høres, men vi skal heller ikke glemme, at fiskerne, som er ude i vandene og i naturen hver eneste dag, de har stor viden, og det skal kvotering baseres på i høj grad. Vi skal udnytte de gode erfaringer, som fiskerne har. Hvordan? Som sagt, skal fanger og fiskeres mangeårige erfaringer bruges som udgangspunkt. Hvor meget vil du prioritere bæredygtighed? Bæredygtighed er også vigtigt for både fiskere og fangere, og jeg skal naturligvis også arbejde efter bæredygtighed. Vi leger blot det her land, og det skal videregives til vores børn og børnebørn. Og vi skal passe godt på naturen, men vi skal ikke sætte grænser op, bare for at sætte grænser op. Men nogle gange er der behov for at sætte grænser op. Ja, naturligvis. Men nogle gange er begrænsningerne så voldsomme, at det skader fiskere og fangers liv, og det vil jeg ikke være med til. Det er tidligere blevet sagt, at man skal høre fiskernes holdninger mere, men det er biologernes rådgivning, der bliver brugt til kvoteringerne. Hvor meget vil du lytte til fiskerne? Altså, biologerne har ikke myndighed til at foretage kvoteringerne. De laver rådgivning, og så er det politikerne, der tager beslutninger om kvoterne. Og det vil ikke blive ændret fremover. Ja, Hans Enoksen. Nu skal vi til et andet emne. Når vi snakker om penge, så kan vi lige se indslag om det økonomiske forhold. Uani dessa aningaasat isaasallerlugu angerlarsimaffianni pisortaanermit naliliisitsinissartupinnartuliaangilaq taana naalakkersuusoqatigilersunut mianersorqusivoq. Jeg synes, at koalitionsaftalen er... Isumaqappunga naalakkersuusoqatigiinnissamut isumaqatigisutiineqartut nassuiarneqarneri ersaritpallaangitsut aningaasanu inatsissami siunnersuummi oqimaaqatigisitsinissartaamaallaat pinnaku ааммасулиап атақатигиссарнissaa матумани пингаарутеқарпоқ таана аама исумақарпоқ анингаасанут инатсисиссатут сиуннерсуутип синнеқарторнissaa пингаартинеқартариақартоқ
таамаакалуартоқ анингаасат нунатта карсианут исертуссанут саниллиуллугу анингаасат аторнеқартуссат икиннерусут такусиннааваа Isortitalut sanilliullugu aningaasartuutaqarnerussaagu mange indtægter. Nunarpummi aalisarnikkut aama aningaasarsiorluarpoq aalisartu tulaasiulluarnerisa aalisakkanut akiitstat pitsaanerisa uuliallu akikinnerata malitsigisaanik aalisarneq aningaasarsiorluarfiuvoq tamannali qaqutigoortuumat aningaasat isertineqartut mianersortumik atorneqarnissaat kissaatiineqarpoq. Det er lidt problematisk, hvis man... Ugiuni tulliuttuni aalisarneq isumalluutiineqassappat tamanna ajornikusuussaaq aalisakkanummi akigitsitat allanguartuupput. Der svinger, og det har det altid gjort. Sara Olsvig, aningaassamut nyt naadakkersuusaqarfik idissipparivas. I har økonomiområdet. Hvilken kommentar har du til Grønlandsbankens chef? Samtlige partier er enige om, at der skal udarbejdes en ny finanslov med henblik på, at der skal strammes omkring økonomien. Og i forbindelse med udarbejdelsen af finansloven, så har vi grundlag om, at vi tager et ansvarligt styring af økonomien. Derfor er det selvfølgelig et område, som vi skal passe ordentligt på alle sammen. Og når vi udarbejder budget og de kommende reformer, så vil vi også få en mere stabil økonomi. For eksempel med budgetloven, så skal der indføres nogle helt bestemte bestemmelser, også som vedrører kommunernes økonomiske styring. Og der vedrører det også nogle stramninger på området, og der er enighed mellem partierne om mange ting. Der er jo socialområdet, skatteområdet og boligområdet. Ved udarbejdelsen af dem, så har vi i vores koalitionsaftale, at der skal opnås en større lighed blandt borgerne. Og det er fordi, at det bliver arbejdet på det i koalitionsaftalen. Og der skal også nye områder, som vi skal arbejde videre med. Randi Vestergaard Evalsen, velkommen. Du var tidligere naalakkersuisoq finansområdet. Når man læser den nye koalitionsaftale, hvilke reaktioner har du? Det er selvfølgelig skuffende for os. Også fordi det indeholder mange af de aftaler, vi havde i den forrige koalitionsaftale. Og man kan se, at det er vores opgaver, som man arbejder videre med i koalitionsaftalen. Selvom det er meget ens, så bliver det jo helt andre indhold, end selvom det ligner hinanden på papiret. Grønland har en dårlig økonomi. Og i jeres koalitionsaftale, så har jeg også tilføjet, at der skal etableres nye departementer. Hvor skal pengene hentes fra? Med hensyn til departementerne, så har vi etableret, og det har jeg tidligere også meldt ud, at øge ansvarsområderne. Og vi må tage pengene fra kassen, og når nogle departementer spredes, så følger pengene også ud til de områder, som bliver spredt ud. Med hensyn til etablering af den nye departement, så har det jo nogle værdier, men vi kan sige, hvad den skal lave. Den første koalitionsaftale mellem demokraterne og Atassut. Der er nogle centrale opgaver, som departementerne. Der er nogle 122 sager, som ikke kan stoppe. Men farverne kan selvfølgelig ændres med henblik på, hvordan det kan venstredrejes. Det er der ikke noget underligt i, men det er den melding, vi har.
Og når nu koalitionen har overtaget de opgaven, så er det grundlag, det er på. Randi, med hensyn til etablering af en ny departement. Hvad mener du om det? For det første, så vil jeg sige, at det er bekymrende. Vi har en dårlig økonomi. Det bliver også meldt ud lige før, at der skal være en stram økonomistyring. Jeg vil ikke sige, at etableringen er en stram styring af økonomien. Vi kan ikke se, hvor dyrt det bliver. Når man etablerer et departement, koster til departementschefen, til medarbejderne i departementet, til bilerne, det er meget dyrt. Derfor bør der være en grundig vurdering af, for eksempel, så er der et område, så er det finansdepartement, som bliver alene, og det har været med område, men opgaverne kunne være meget anderledes, Ken Kielsen. Med hensyn til opdelingen af departementet, så er jeg jo formand for naalakkersuisut, og der har jeg forskellige muligheder. Og det er det arbejde, jeg har hørt. Vi kan sige her, vi må stramme os op med hensyn til etablering af nye erhvervsområder. Derfor så er det delt op på den måde. Også derfor så er der flyttet nogle områder fra de departementer, der er i forvejen. Når det er for blanderne, så bliver vi ved med at gentage nogle ting. Nu er det tid til at dele dem op og så arbejde mere med dem. Og arbejdet er synligt og klart. Der er de muligheder for eksempel naalakkersuisut for fiskeri, og der er de muligheder for landbruget, så er det område. Vi har jo brugt mange år på at diskutere, hvad landbrugsdepartementet skal bruges. Vi har jo indført mange udefra, hvor vi smider pengene ud. Derfor så er vi strammet op med at organisere departementerne på den måde. Sara Olsvig, de myndigheder, der er 32, som hører under Danmark lige nu, hvilken forslag har du til at overtage dem? Det er blandt andet derfor, at vi har organiseret departementerne på denne måde. Og så gør klart, hvilken ansvarsområder de har. Hvad er det for nogle eksakte opgaver, de skal køre videre med? Også med hensyn til, at de drejer sig om selvstændighed. Og der er nogle opgaver, som følger af kommunesammenlægningerne. Og så er der også de statslige opgaver, som vi skal overtage. Og der skal vi have mulighed for at fokusere mere på dem. Og den opdeling af opgaver ser vi som noget godt, så man kan se, hvilken naalakkersuisut har hvilke opgaver. Det fremgår helt klart. Også med hensyn til at placere ansvarsområderne, så bliver det mere klart til, hvilken vej vi går, hvilken myndighedsområde skal vi tage. Vi kan nævne fødevareområdet, og der er også udlændingeloven, som vi skal have hjemtaget. Og så er der mange ting, som skal prioriteres. Og det er tid til at drøfte dem og træffe bestemmelser om dem. Og det er nødvendigt med hensyn til fremtiden, med hensyn til at overtage området hjem. Har vi penge til det? Det bør vi have midler til med udvikling. Og vi skal også have nogle nye indkomster eller indtægter fremover. Og det er grundlæggende i koalitionsaftalen, at vi skal have taget flere tiltag på socialområdet. Og det bør vi også gøre noget mere ved, hvor vi kan udvikle os videre uden at tabe borgerne eller enkelte borgere. Og ikke mindst
at vi skal finde en med hensyn til at opnå selvstændighed, så skal vi heller ikke tabe nogen. Og vi skal også arbejde for at gøre klart, at vi bliver mere lige i samfundet. Og det fremgår også af koalitionsaftalen, og det vil også hjælpe. Har du nogle kommentarer, Kim? Koalitionen med hensyn til etablering af departementet. Så har vi departement, kommunerne, yderdistrikterne og bygderne. Der er forskellige ansvarsområder, som skulle være delt ud fra 2009. Og det er med henblik på at gøre det mere klart og tydeligt, hvordan organiseringen bliver. Og med hensyn til fiskeri, så skal vi søge flere penge, der er i omløb. Vi har så også underskrevet en ny aftale omkring råstofområdet. Vi skal have udviklet vores økonomi også, at den sker en positiv udvikling. Og det er det, vi skal nå. Og det inviterer til vi andre om at deltage. Hans Enoksen, hvordan kan man opnå det? Vi bliver ved at høre, at vi mangler penge, men vi har haft så mange penge til sydlandet, at vi importerer alt muligt fra de dyreste ting udefra. Man kan ikke have manglet midler til at importere så mange ting. Der må være en styring, hvor vi tager udgangspunkt i det behov, som den grønlandske befolkning har. Og vi må mindske så vidt muligt importen udefra. For eksempel er det så dyrt at importere varer. Men hvorfor? Vi bliver jo ved, fordi vi tilsyneladende har råd til det. Men der må så ske en tilpasning, hvad det angår. Randi Vestergaard Evelsen. Jeg synes, det er meget underligt, fordi hvis de var blevet fundet, så var de ellers blevet stiftet. Vi importerer, ja, men det er fordi, der er så få uddannede i Grønland. Vi er nødt til at løfte sammen i flok, og det har den tidligere naalakkersuisoq Nivi også arbejdet meget på uddannelsesområdet, fordi det er der, at det kan løftes fra. Og det håber jeg, at den nye koalition vil være opmærksom på. Men jeg synes, det er underligt, når i forbindelse med stiftning af en nyt departement om selvstændighed. Hvorfor tager man så ikke turisme og andet først? Fordi det er det, som skal udvikles, hvis vi overhovedet skal kunne blive selvstændige. Når vi har penge nok, så kan vi blive selvstændige. Vi har snakket om flere forskellige sager. Vi har arbejdet med at højne uddannelsesniveauet for lang tid siden og prioriteret det. Vi ved alle sammen, at vi er nødt til at højne uddannelsesniveauet her i Grønland. Det vil også forbedre enkeltpersoners økonomi. Vi er ved at arbejde på eksport og import og andre ting. Og i forhold til turisme, vi er nødt til at finde nye muligheder inden for turisme og energi for at få tjene flere penge i landet. Hans Enoksen, du har en kommentar. Vi kan først blive selvstændige, når vi har penge til det, men sådan er det ikke. Fiskene her i landet bliver ikke bearbejdet her i landet. De bliver eksporteret lige med det samme. Hans Enoksen, der er blevet snakket meget om at forhøje værdierne af fisken. Er tiden ikke inde til det? Jo, nu er tiden inde. Denne her gode koalitionsaftale vil vi arbejde meget hårdt efter.
Og jeg vil arbejde på fiskeri- og fangstområdet, og jeg vil arbejde for, at alle kvoterne bliver opfisket hvert år, og at fiskene skal gives til hjemmehørende i Grønland. Hvem skal så fjernes, hvis det er de hjemmehørende, der skal arbejde? De, der skal have kvoter først, det er de hjemmehørende. Og først når de har fået, så kan andre få. De kan få lidt. De udefrakommende. Vi skal arbejde for de hjemmehørende, og udviklingen skal rettes mod de hjemmehørende. Og når det er sket, bliver vi selvforsynende i høj grad og kan blive selvstændige. Kim Kielsen, vækst- og holdbarhedsplanen. Beholder I den? Vi skal naturligvis rette nogle ting op i den. Det kan vi ikke komme udenom. Og der er blevet snakket meget i lang tid om at forhøje værdierne af fiskene. Og det er bare godt, at der er debat om det, fordi så kan der blive gjort noget ved det. Nu er de i fabrikkerne begyndt at bruge hele 63% af fisken, men de mangler stadig 30%. Så vi skal kigge efter mange flere muligheder for at kunne tjene flere penge. Tarlsvig. Jeg synes, uddannelse er helt centralt her. Vi snakkede i Inatsisartut, og vi tog en enig beslutning om i Inatsisartut et forslag om at forbedre forholdene for arbejdere. Så i forhold til debatten her om at give fiskene højere værdi, så skal vi altså også forbedre vilkårene for de ansatte. Det har det økonomiske råd påpeget, at der skal være større fokus på uddannelse og udvikling på uddannelsesområdet på en måde, som er tilpasset Grønland. Så det er nemt bare at sige fra den nye opposition, hvad gør I? Der er rigtig mange ting, som vi er samlet om i Inatsisartut. Nogle ting, vi skal handle på. Derfor er vi fortrøstningsfulde for at skabe god udvikling. Kim Kielsen, den nye Inatsisartut-sal på 300 millioner kroner. Er det realistisk? Det må vi se. Lad os afvente Inatsisartuts beslutning. Han siger nok sådan. Pengene bor ikke på træerne, så vi skal naturligvis være fornuftige. Vi laver prioritering, og når Inatsisartut fortæller os, hvad der er vigtigst, så arbejder vi naturligvis efter det. Vi ved, at demokraterne er imod. Hvad med jer, Sara? Vi har sagt det tidligere før, det er, at vi skal kigge på, hvad der er rentabelt, hvad der bedst kan betale sig for samfundet. Vi skal se på, hvad den nuværende løsning koster, og hvad vil det koste at lave noget nyt. Og så se på længere sigt, hvad der vil være billigst. Og den sag kører nu i udvalget og Inatsisartut, og jeg forventer, at udvalget vil komme med en passende løsning, vi kan samles om. Narakkersuusoorati tassa siumut aama inuit ataqatigit oran oqallisiinneqaleraangak når der er debat om uran, er koalitionspartierne Siumut og IA meget skilte. I 2013 blev nul-tolerancen ophævet af Siumut. Ben Sørensen, velkommen til.
Hvad skal vi gøre for at gøre folk mere interesserede i at udvinde råstoffer i Grønland? Hvor vigtigt er det at ikke at have en zigzag-politik? Det er meget vigtigt. Fordi de, der vil udvinde råstoffer, er meget afhængige af investorer, og investorer holder meget øje med det politiske i landet omkring råstoffer. Så det, der står i koalitionsaftaler med koalitionerne, er enige i at være uenige, har haft den konsekvens, at aktierne er dykket i et mineralselskab. Og investorer, de vil jo gerne hente deres investering tilbage i løbet af 10-15 år. Derfor vil de gerne sikre, at forholdene ikke ændres hele tiden i det land, de investerer i. Derfor er det meget vigtigt at have en stabil politik. Fordi det kan skabe tvivl hos potentielle investorer. Jesper Bertelsen. SIK, I vil gerne have gang i råstofudvinding i Kvanefjeldene. Blev du lidt bekymret på grund af den nye koalitionsdannelse? Det vil jeg ikke sige. Men det, at de er blevet enige om at være uenige i forhold til uran, det er chokerende for mig. Vi skal vide det nu, at der er masser af uran her i landet. Det er som om vi prøver at undgå uran, mens de i andre lande leder efter uran. Derfor er det vigtigt, og det er ikke kun i Narsaq. Men der er også sjældne mineraler andre steder. Vi skal kunne tilbyde arbejdspladser og sige til dem, vi har den her politik de næste 10-20 år. Kom og udvind råstoffer hos os. Og det gælder for alle former for virksomheder. Jeg synes, vi har bedre forhold her i landet, fordi der er en masse afgifter for virksomheder i Danmark, og vi har ikke mange her. Derfor er vi konkurrencedygtige her i Grønland. Så jeg synes ikke, der skal sættes en grænse for uran. Men lad os åbne op for mulighederne og skabe nye arbejdspladser og tiltrække flere virksomheder udefra. Sara Olsvig, I har sagt, at spørgsmålet om uran ikke skal være en forhindring for jeres samarbejde i koalitionen. Og der står i koalitionsaftalen, at de vil sætte en øvre grænse for uran. Vil det sige, at I er for uran som biprodukt? Nej, det står klart i koalitionsaftalen, at IA og partiet Naleraq stadig har en nul-tolerance-politik over for uran. Man kunne have fundet en stabil politik i den tidligere naalakkersuisut og naalakkersuisut før dem, og det har man ikke kunnet. Og det er også det, der er grundlæggende for det, vi gør nu. Hvis man ville have haft en stabil politik, så skulle man ikke have ophævet nul-tolerancen, eller så skulle man have fundet en løsning, som samtlige partier kunne samles om dengang i 2013. Zigzag-politikken startede siden dengang, og hvis man havde handlet klogt siden dengang fra naalakkersuisuts side, så ville problemet ikke findes i dag. Så jeg er ikke enig i det, der bliver sagt om en zigzag-politik. Sara Olsvig sad som naalakkersuisut i 2011, og I gav også en tilladelse til GME. Vi gav dem en undersøgelsestilladelse, og der stod det helt klart og tydeligt, at det ikke er lige med en udvindingstilladelse. De var godt klar over, at der var mulighed for at få afslag
for at udvinde. Det de fik, det var en tilladelse til at lave undersøgelse. Hvorfor lukkede I ikke for alt siden 2011 dengang? Dengang der var der eksport af uranholdige mineraler. Og det blev ikke registreret, hvor meget der blev eksporteret. Vi forstærkede kravene i de undersøgelsestilladelser, der blev givet, og der blev det også understreget, at der var en mulighed for, at de fik et afslag til uranudvinding, og det var GME også klar over. Siden koalitionsaftalen, den nye koalition er dannet, er GME's aktier styrtdykket Kim Kielsen. Kan det være, at I ikke giver en tilladelse til GME på baggrund af jeres nye samarbejde med IA? Jeg vil gerne sige, at det står her i den nye koalitionsaftale, at vi arbejder efter lovgivningen. Sagerne vil blive behandlet på baggrund af Inatsisartuts lovgivning fra 2010. Alle forhold omkring sikkerhed og miljøpåvirkninger skal undersøges først. Vi har ikke fået noget. Vi har ikke fået nogen undersøgelsespapir lagt på vores bord her i Naalakkersuisut endnu. Men vi laver en vurdering, når vi har modtaget undersøgelsesresultaterne. Og der står i koalitionsaftalen, at vi vil sætte en øvre grænse for uran. GME's undersøgelse kaldet VVM, den kommer snart, har vi fået at vide. Når den kommer, vil der ikke opstå lidt splid imellem jer i Naalakkersuisut. Vi vil foretage en vurdering på baggrund af lovgivning. Jeg forventer ikke, at de andre i koalitionen vil arbejde udenom lovgivningen. Vi skal ikke arbejde efter følelser, men vi arbejder efter lovgivningen. Et flertal i Inatsisartut har ophævet nul-tolerancen. Men nu har vi lavet en aftale om, at vi vil sætte en øvre grænse for uran. Og det vil vi gerne være med til. Hans Enoksen, du sad som Naalakkersuisut, formand for Naalakkersuisut i 2007. Og dengang der fik Narsaq en undersøgelsestilladelse. Der fik GME en undersøgelsestilladelse i Narsaq. Man skulle tro, du var glad for, at det går godt for dem nu. Det er selvfølgelig vores interesse, og det er meget vigtigt for os, at udefrakommende selskaber er interesserede i at starte op i Grønland. Men jeg er fast besluttet. Vi er imod uran, og det er vi stadig. Vi har ikke fået nogen klare oplysninger endnu. Og hvis vi skal komme med en holdning, så skal vi have oplysningerne. Alle oplysningerne på det først. Vi kan ikke bare godkende ting, fordi vi skal passe godt på naturen og dyrene i Grønland. Vi kan først være med til det, så længe at de ikke bliver skadet. Men nu har vi for lidt viden, derfor er vi imod uran. Vi vil være med til det, så længe sikkerheden er i top. Men uden vi ved det, så er vi imod det. Og det er ikke en hemmelighed. Hvad siger GME til det? Nej, GE. Hvad siger I til debatten? Råstoflovgivning er fleksibel. I sidste ende så er det Naalakkersuisut, der kan tage beslutningen. Hvis den internationale lovgivning om sikkerhed bliver fuldt, så kan Naalakkersuisut give en godkendelse. Og hvis man har investeret flere 100 millioner og regner med, at man får en tilladelse, så længe den internationale
sikkerhedslovgivning er fuldt, og man ved, at naalakkersuisut kan komme med en beslutning i sidste ende, så kan man komme i tvivl, og det synes jeg er bekymrende. Sarah Olsvig, hvad mener I om undersøgelserne i Kennefjeldet lige nu? Undersøgelserne har været i gang lang tid, også før 2007. Så vi ved godt, hvilke mineraler der er deroppe. Men som vi kan høre, at vi har forskellige holdninger omkring uran blandt partierne på baggrund af vores værdier. Men i koalitionsaftalen står det meget klart og tydeligt, at der ikke er en øvre grænse, og vi vil sætte en øvre grænse nu. Der står klart og tydeligt her i koalitionsaftalen, hvem der mener hvad, og at vi vil sætte en øvre grænse. Vi kan prioritere mange andre selskaber, som arbejder med råstoffer, som ikke indeholder uran. Kim Kielsen, Kim Kielsen, skal GME være bekymret? Nej. Vi arbejder efter lovgivningen. Og så længe at lovgivningen bliver fuldt, så vil vi give en tilladelse. Så længe reglerne omkring sikkerhed og miljøindflydelse og indflydelse på dyrene bliver fuldt, så er vi forpligtet til at give dem en tilladelse. Og hvis ikke vi gør det, kan vi få en kæmpe bøde. Så vi arbejder efter den gældende lovgivning. Men vi vil gerne have alle forhold undersøgt først. Vi vil gerne have, at sikkerheden er i top, før vi giver en tilladelse. Så I har på forhånd godkendt GME? Det kan jeg ikke sige. Vi har ikke set, hvilke indflydelser det vil have på natur og miljø endnu. Vi har ikke set, hvordan sikkerheden vil være. Vi har ikke fået noget lagt på vores bord, og det afventer vi. Randi Vestergaard Evalsen. Den politik, som de andre har her, det er langt fra hinanden. Hvad kan du sige til det? Det kan jeg ikke sige noget yderligere til. Det må være op til dem selv. Og der bliver sagt fra formanden, at vi har brugt ustabilitet og zigzagkurs. Det passer overhovedet ikke. Vi har færdiggjort mange opgaver. Der er for eksempel skoleområdet. Og for eksempel er økonomien praktisk 6% højere op. Derfor er det for nemt at sige, at vi har haft en zigzagkurs. Jeg synes, det er betænkeligt for mig, når man har set tallene, at aktierne falder så meget. Det må betyde, at den første koalition har været der har været så stor tillid til den første koalition, at der har været tillid til det. Og med hensyn til sjældne jordhalter, så burde det ikke have ramt på den måde. Jeg mener, vi må være påpasselige, at hele Grønland er registreret. Vi ved, hvad der er i jorden. Hvis de har kunnet betale sig så meget, hvorfor er der så ikke for længe siden fået ansøgninger om at bryde? Derfor er det for nemt og billigt at sige, at der er fulde af andre mineraler. Hans, jeg vil sikre, at med hensyn til sikkerheden, så er det os, der arbejder for at vi vil ikke lade vores medlemmer arbejde i farligt område. Verden er fuld af eksperter omkring det her tid. Derfor så er det os, som skal sikre, at vores medlemmer arbejder i sikkerhed. Også i hele strålingsniveauet i Narsaq er registreret for længe siden. Det ved vi.
Kanadierne har arbejdet med testing siden 56. Det er fuldt enige i, hvordan sikkerheden kan sikres. Han siger nok, du kan lige svare. Vi er ikke uenige. Vi må sikre vores borgere, at de har nogle sikre vilkår. Og jeg mener også, at vi ikke bare tager udgangspunkt i udlændinge her. Vi skal forme det her land omkring de ting, som landet kan give med udgangspunkt i borgerne. Vi må også tage udgangspunkt i den sikkerhed, som samfundet skal have. Og vi kan ikke bare sige ja til alle andre. Det kan vi ikke deltage i. Mens vi snakker om uran, så lad os se et indslag om det. Narsaq, det saavokkuitaani hilluqarfik, uuraani talimmi qaqqaqartoq. Qaqqarlu, taana atiqarpoq kuannersuaq. Kuannersuaq ammaasaqarnissaa akkerlerisoruyussuuarput. Greenland Minerals and Energy kuannersuarni uuraani talinnik aatitassarsiorsinnaanerminnik maana misissuileruttorput. Taamaasilluni VVM-mik VSB-millu nalunaarusianik taaneqartartut tamanut tusarniaassiineqarnissaanut inaarsaaleruttorlutik. GMMip uuraani talinnik aatitassarsiorniarnera inuppassuarnit allaallumi politikkerinit assigiingeqissunik isummerfiineqartarpoq. Kissaatigivарпу урааниму наагаарlуиннартас нолтолеранси атиитилеққиннисса. Naagarluinnaarnermullu peqqutaasoq ersarippoq. Tas kuannersuar aarlerissitigigatsigi mingutsitsineruyussua pippisinnaannissaa. Taa isimaqaratta allatigut nunalerinikut uumasulerinikut nerisassiernikkut kuyataa ineriartertinneqar nissaa sulissitigineqassasa. Narsaminajugallit kuannersuaq aatitassarsiorfiineqalissappat siunissartik pillugu aaliangiussissimasut maluginiarneqarsimavoq. Innittaasorparuyussuit aarlerissitigiva ammarnissaa ammassaginilu naatorsuutigalu illoqarfimmingaaniinuu kimaarlitin. Nunatsinni innuttaasut uuraani talimmik aatitassarsiortoqarsinnaanera pillugu taassinneqassassut inuit ataqatigiit inatsartuni upernaaqmanna uani ataatimiitarfimmiit peqqusutigigaluarpaat. Tamannali amerlinerussuteringinneq peqqutaalluni piviusungortinneqangilaq. Inuit ataqatigiit narsameersut taassitinissaq suli piviusungortikkusukkaluarpaat. Innittaasut taassititneqarnissaa pisariaqarpo qangaali taan neriorsuutiginneqarnikuugami. Sara Olsvig. En afstemning lagde I også til debat her i foråret. Kan du forstå budskabet? Det kan jeg godt. Der er en beslutningsprocedure, som blev besluttet i 2013, hvor vi har et mål om, at der gennemføres en folkeafstemning. Her i valgperioden har vi forelagt forskellige forslag, hvor samtlige forslag bliver afsluttet. Nu har I mulighed. Vores koalitionsaftale indeholder ikke noget om en folkeafstemning, men inden for næste valgperiode, så vil vi prøve igen. Men her har vi brugt alle muligheder med at stille forslag, hvor vi har forelagt forslag i Inatsisartut, som bliver afsluttet. Og her har vi så det grundlag, at vi vil prioritere andre ting. For eksempel er der mange mineraler, som zink, anortosit og mange andre mineraler. Og det vil vi gerne prioritere her i koalitionsaftalen. Og så afvente urandelen. Skal der være en folkeafstemning? Nej. Han siger nok sådan. Der er et flertalsbeslutning, og den er ikke indeholdt her i aftalen. Derfor så kan vi ikke træffe en beslutning her.
Jeske, du har et bagland med mange arbejdere. Det er meget vigtigt, at der åbnes en mine i Narsaq. Det beklagelige her, at da jeg var i Narsaq, så var der mange bygninger eller boliger, som stod tomme. Og vi kan ikke bare etablere nye eller alternative erhvervsmuligheder. Derfor så er det yderst vigtigt på Narsaqporerne, på Sydgrønlanderne og hele samfundet, at der åbnes en mine. Og så skal vi lige være opmærksom på, at det er ikke uran, der vil brydes. Det er sjældne jordarter, man vil bryde. Og der vil så kunne etableres 1200 nye arbejdspladser ved etablering af en mine. Hvis man skulle drøfte det med den aspekt, så vil det være en meget bedre diskussion. Derfor lad os komme i gang med brydningen dernede, så der kan etableres nye arbejdspladser. Der skal ikke være en folkeafstemning under denne valgperiode. Hvad så efter den valgperiode? Vores grundlæggende retningslinjer her, det er vores politik, at vi skal have inddraget borgerne i beslutningerne. Vi er ikke gået væk fra den holdning. Og vi kan selvfølgelig tage sagen op igen fremover. Men vi har forsøgt os på forskellige måder, hvor vi bliver afslået. Derfor så giver denne valgperiode ikke den store mulighed. Men jeg vil sige, men hvorfor koncentrerer vi så ikke eller har fokus på andre områder, som kunne udvikles i Narsaq og ikke uran? Vi skal ikke bare vente på, at der åbnes en mine, men der er landbrug, dyrehold og fødevarer, som vi bør udvikle. Og det bør der også være interesse omkring af arbejderbevægelsen. Jeg vil sige, når der skal startes en mine, så bliver der foretaget mange høringer, og så er der mange sider om, hvad er det, vi skal være opmærksom på. Men hvad er det, der brydes, og hvordan skal den brydes? Og det må være det budskab, vi skal have forelagt. Og vi skal også vide, hvordan brydningen sker. Der er nogle forskellige grænser ude omkring, for eksempel på 0,1% i Europa. Amerikanerne har nogle andre værdier. Hvorfor er det, vi skal frygte uran så meget, når andre lande kan arbejde med disse ting? Der er jo mange, der laver rammer og andre betingelser og vilkår omkring uran. Vi vil jo gerne udvikle råstofområdet. Derfor så er jeg enig med Jes. Når man er i Narsaq, så er der ingen folk på gaden efter kl. 16. Og det gælder også andre. Vi må etablere nye erhverv. Jeg er helt sikker på, at diskussionen kan fortsætte længe endnu, og Kolakbar skal slutte af nu. Fortsat god aften.